Og vi er her igen for at gentage egentlig succesen fra sidst, hvor vi solgte nogle dejlige, dejlige, lunkne dåseøl efter klokken 22. Så der er egentlig bare tilbage at spørge, er der nogen, der vil købe en ulovlig øl for 10 kroner? Og jeg er meget, meget lav på byttepenge. Jamen, det ved jeg godt, men altså, vi er 4 mennesker, så vi vil bare gerne bede om 2. Ej, det lyder... Og en af dem skal være en lovers pack, den det er et fromt ønske. Der er en. Ja, vi skal indvide det. Og der er 2. Så finder jeg sugerørene frem. Jeg ser, om jeg har hænder nok til at lave den her transaktion. Jeg må tilbyde dig offering sådan her. Så har det der. Du har ekstra hænder, så har jeg 2 sugerør der. Lad nu være med at spytte sugerørene. Må jeg give dig hånd? Det må du i hvert fald. I de her coronatider, hvor jeg hedder Lars. Hej, jeg hedder Sarah. Hej. Jeg er en af dine største fans. Er du også lidt imod det her corona noget? Åh, men 100%. Altså sådan, vi har jo tabt sutten. Ja. Vi kan jo ikke mere. Ja. Altså det er... Det er blevet for meget. Det er blevet 100% for meget. Vi har ikke noget frihed tilbage. Og det, jeg kan se, at vi allerede er et sted, hvor vi egentlig bryder forsamlingsforbuddet. Og det er jo smukt i sig selv. Og jeg kan se allerede nu, at vi bliver venligt modtaget af Østjyllands politi. Så hvad kan jeg hjælpe de her med? Hvad siger du? Du kan tale med os, der væk er på YouTube og filmer det hele med. Okay, jamen jeg står her på YouTube den næste time, så politiet vil ikke tale med mig, mens jeg er på video. Er der nogen, der tør købe en øl, mens politiet står og filmer os? Jeg er tørstig, Lars. Du er tørstig? Du er godt klar over, at min byttepengesituation altid er lidt sketchy. 4 betjente, eller er der kun 3? 4, tror jeg. 5? Nej, du var ikke. Du lignede bare lidt. Undskyld. Så, men det virker som om, at det her videooptagelse, livestream med 2.000 seere, det er en slags kryptonit. Det holder sådan en usynlig sfære rundt om mig i forhold til at holde ordensmagten stange. Men er der flere, der vil købe en øl her efter 22? Ja, du er også maskeret, så de kan ikke vide, hvem du er. Er det til skat? Ja, jeg betaler naturligvis skat af dem. Du må ikke sælge øl efter 22. Nej, det ved jeg godt. Du må slet ikke sælge øl her på gaden. Nej. Du bliver sigtet for at sælge øl. Du har ikke pligt til at udtale dig. Det er du med på? Det er jeg helt med på. Okay. Så du skal stoppe med at sælge øl, ellers tager vi det fra dig. Okay, I tager ølene fra mig. Men jeg tror ikke, jeg stopper, fordi at jeg tror på civil og lyd her, og min menneskelige ret til at sælge de her øl. Altså, jeg mener ikke, at hverken du eller Mette F. har ret til at sige, at jeg ikke må sælge øl til mennesker. Altså, jeg skader ikke nogen. Der er ikke noget offer. Dit navn? Mit navn er Lars Krav Andersen. Og din adresse? Jeg bor i udlandet. Jeg har ikke nogen folkeregisteradresse i Danmark. Okay. Jeg er udrejst. Men vi er enige om, du står med at sælge øl nu? Nej, det er vi ikke enige om. Men vi er enige om, at jeg opfører mig helt stille og roligt og fredeligt. Nu har du fået et underbud om, at du ikke kan sælge øl. Ja, det er klar over. Hvis du gør det igen, så beslaglægger vi din øl. Ja. Ja. Det er du med på? Det er med på. Jeg hører, hvad jeg siger. Jeg er ikke enig, men jeg hører, hvad I siger. Nu slår politiet mig op. De har fået mit navn. Ikke min fødselsdato, men den er jo også relativt nem at finde på nettet. Sammen med mit CPR-nummer. Skal du? Ja. Du bliver nødt til at stoppe med at sælge øl nu. Og du får den her ene advarsel her. Ikke? Du skal stoppe nu, ellers så bliver du anholdt. Jeg bliver anholdt? Ja. Okay. Men jeg stopper ikke. Det er op til dig. Nu har du fået en advarsel. Ikke? Ja. Tak. Men er der nogen, der har lyst til at egentlig se mig blive anholdt? Så jeg synes næsten, at det, som vil være sjovest, det er, at jeg bliver anholdt for at sælge en loftpack. Så en øl og 2 sugerør. Er der nogen takers på en øl og 2 sugerør? Ja, tak. Der er her? Ja. Fedt. Jeg finder en øl frem. Jeg har ikke solgt den til dig endnu, for der er ikke udvekslet nogen penge. Og du går klar over, at min byttepengesituation altid er rigtig lav. Det støtter en god sag. Tak skal du have. Værsgo. Tak. Lars, nu bliver du anholdt. Ja. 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 Og du ved hvorfor? Det har du sagt op til flere gange, ja. Yes. Klokken den er 22.00. Mine, og du er anholdt. Ja. Har du andet end det, du skal med her? Jeg har ikke pligt til at udtale mig, så det tror jeg benytter mig af nu. Hvad med mikrofonen? Skal den med? Ja, jeg tænker bare, at mikrofonen kommer med. Men den skal slukkes nu, og nu er det vores varetægt. Okay, så slukker jeg den. Der, sådan. Går du stille og roligt nu?
Ja, ja. Der er ikke nogen grund til, at vi tager fat i dig med noget. Nej, jeg går stille og roligt med. Jeg har ikke taget løbeskoene på i dag. Jeg har taget de pæne sko her. Det er super. Tag ikke brug af håndjern. Er det noget, Lars? Tak, Lars! Tak! Hvad så, hvad? Er I ikke sådan nogle, du ved, er I sådan nogle, du ved, kriminelle? Og sådan nogle chikaler? Det er da godt nok noget mærkeligt spørgsmål at stille os. Nej, bror, men jeg spørger bare, du ved, det er ikke for, at du ved, træde i spinaten. Ha! Nej. Så rigtigt dansk udtryk, det der. Træde i spinaten. Vi bliver nødt til at stikke ham. Fucking hænder op, hva? Kom! Fucking svans. Wow, Sagde du? Er du påkørt? Norgård til svin. Hold kæft, er du godt det. Det er dyberne. Han kan løbe. Og det var den, der redde ham sidste gang. Ja, det var. Psykopat i clutch. Og nu kom 165. Ikke helt nok. Forholder med anden gang. Det gør han. Nej, nej, nej. Nej, nej. 8 kills. Thomas Audi. 700 match. Hvad sker? Jeg gider ikke spille mere nu. Nu gider jeg ikke mere. Fuck det der spil. Af lort. Lad os, hvorfor er det sådan helt plot her? Der er ikke noget, der så! Der er ikke noget, der har set det der! Der er ikke noget, der har set det der! Ikke klip det! Der er ikke noget, der klipper det der! Det er lige glad! Der er... Ja, prøv at se det der bounce, man! Jeg ramte den ikke! Hvor er det? Min del er i hvert fald god, det kan jeg godt. Det var hyggeligt at sidde og være live i, jeg ved ikke hvor lang tid, 8 timer eller sådan noget. Tag klokken 11, der begyndte fest. Hvorfor? Hallo? Du først. Tak. Jeg kan sim... Til mig! Kom nu! Nej! Just for you! What the fuck? Kastede de lige? What the fuck? Nej, ja! What the fuck? Oh my god, $700! $700, jeg er rig! Jeg er rig! What the fuck? Hjælp, de kommer! I was so blind, Høj! Jeg fik at tænke mig lidt ved det. Oh, heaven lost. Hvad er jeg sige? Du tror altså ikke, det er en jungle. Nej, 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 det er dig, der skal op. I can't fall. Et smid her. Ramme dig. Nej. Look, you're my own.